Ligesom man skulle på lejerskole. Altså, jeg har da været til søndagstræning, hvor vi ligesom lagde en plan for, hvordan vi vil køre, og inden for den første kilometer, så var der nogen, der havde en anden opfattelse, og så kørte vi på en anden måde. Ja, erhvervsfolk. Og erhvervsfolks styrke er jo ikke nødvendigvis at blive meget enige med andre erhvervsfolk. Altså konkurrencegenet er ganske betydeligt. Jeg har tænkt over, at det er dejligt, at der er nogle kvinder nu, og vi kan tale om, hvordan, når man hellere vil arbejde sammen med mænd eller kvinder. Det kan jeg godt lide. Så det har der jo. Jeg har også savnet nogen, der kunne cykle lige så langsomt som mig. Fuldstændig egoistisk. Men ellers betyder det ikke noget. Jeg synes, at jeg kom cykler med hernede i dag, jeg tænkte, at Nu starter opkørslen. Værsgo. Der er 11% nu. Så netværkstanken er udviklet meget, efter min opfattelse, de sidste 5-10 år, og det bliver ved. Vi har aftalt, at vi stopper lige før bjerget også, så kan man smide af det, hvis man hellere vil vente. Hvad skal vi sige, ingeniører, arkitekter, som ofte er dem, der har indflydelse på, hvem der kan komme med på nogle opgaver. Ja. Så den vej rundt er det jo vigtigt netværk. Men også i forhold til at få en sludder med en advokat. Hvad er det, der rører sig der? Og en revisor, hvad er det, der rører sig der? Og reklamefolkene. Dårlig vind her på toppen af Gallipæ. Du låner også en af lige før, og Det er faktisk noget af det hårdeste, jeg nogensinde har prøvet, hvis det ikke er det hårdeste. det er da fedt, vil jeg give dig ret i. Det er kraftedeme godt. Ja, det er godt kørt. Det lykkes. Prøv lige at gøre det igen med her. Det her. Det er bjergetop, ikke? Hold lige den der. Hold lige den. Så kan det mest ud, man ikke så, ikke? Fordi det her, det er rigtigt bjerget.